Ryan, først og fremmest velkommen til klubben. Hvordan føles det at have skrevet under MobA? Først og fremmest er jeg super glad, super lettet, at det lykkes. Jeg har godt vidst, at det ville ske et par dage, men så gå og vente lige, jeg tror det har været en uge nu, har været lidt for svært at holde hemmeligt, men også spændende. Hvorfor blev det lige OB? Jeg synes OB, den måde de spiller på og truppen, synes jeg er utrolig spændende. Jeg synes, de har et potentiale, der er uforløst, og de vil gerne have mig. Jeg har talt med Ken, den måde han gerne vil spille på og sådan noget. Det passer mig rigtig godt. Nu har du en del kampe fra Superligaen på CV'et i forvejen. Hvad føler du kan bidrage med i den kommende sæson? Jeg kan bidrage med en hel masse, synes jeg. Jeg ser mig selv som en tovejsspiller, der selvfølgelig passer min defensive pligt, men samtidig også har nogle styrker offensivt, som er med til at bidrage med offensivt spil og gode aktioner. Nu første træning, det bliver så først på torsdag, men glæder du dig til at skulle møde dine nye holdkammerater? Ja, helt vildt. Jeg troede faktisk, at jeg stod i morgen, vi skulle træne. Jeg blev skuffet. Jeg er fri i morgen, så jeg startede med en fridag. Ja, jeg glæder mig helt vildt til at møde mine holdkammerater og komme ud og træne. Det er rigtig godt.